På internettet, måske har nogle af jer læst det, der florerer historier om, at der skulle være en tunnel her fra bunkeren og så ud til kastellet. En direkte underjordisk vej, som efterretningstjenesten skulle kunne bruge. Det er faktisk rygter af ældre dato, det vil sige, de er ældre end internettet. Folketingets forsvarsudvalg hørte de her rygter på et tidspunkt og tog herud på inspektion en gang i 80'erne. De blev så også vist rundt, indtil de kom til døren her, hvor de ikke måtte komme ind. Og det fik så nogle af medlemmerne til at konkludere, at nedgangen til tunnelen måtte være herinde. I dag opdrager soldater i stigende grad til at kooperere selvstændigt. Man taler om en krigsindsats, der udføres af et netværk af individer, der hver især skal kunne udgøre et system, når situationen kræver det. I USA kaldes det an army of one. Det vil sige, at den enkelte soldat er sin egen hær. Når situationen ikke længere kræver det, så skal individerne igen kunne falde på plads i den store organisme. Og hvis et individ falder fra, så skal den store organisme kunne etablere sig uden om det frafaldende individ. Army of One er den nye militærdoktrin, og den ses som en af forsvarets helt store udfordringer i dag. Og lad os nu gå nedenunder og se os om der. Her har vi kommandotavlen, hvor der er forskellige information på. Dato, kendeord. Det var det kendeord, man skulle sige for at komme ind i bunkeren, det der skiftede flere gange om dagen. Så noget med beredskab, hvem man er i krig med, hvornår solen står op, hvornår den går ned. Rummet her var i Ejbybro-bunkerens velmagtsdage netop helliget information. Det var fyldt med store kort og plotterborde med små figurer, man kunne flytte rundt på. Her samlede man information fra alle kilder. På den baggrund sammenstykkede man et øjebliksbillede af krigssituationen her og nu. Dette øjebliksbillede blev så kommunikeret videre til de tilstedeværende. Og her var repræsentanter fra politiet, efterretningstjenesten, beredskabsstyrelsen osv. På den måde kunne alle autoriteter få hurtig og præcis information på samme tid. Skimmelsvampe som denne her, de spreder sig ved at frigive millioner af sporer til luften, mere eller mindre hele tiden. Det er derfor, at luften hernede er så skimlet. Svampesporene sætter sig på alt. De slår rod, hvor der er gunstige forhold, og så begynder de at udvinde næring fra deres værtsorganisme. Stachybotrys svampesporer kan angribe den menneskelige hjerne, hvis man udsættes for dem igennem længere tid. Samtidig med, at den ydre fjende forsvandt med den kolde krig, så begyndte en indre fjende, altså denne skimmelsvamp, at invadere bunkeren. Meget tyder på, at det faktisk er den egentlige grund til, at man blev nødt til at rømme bunkeren. Ejbybro-bunkeren blev oprindeligt bygget for, at Danmark kunne overleve atomkrig, men ironisk nok endte med at blive sin egen værste fjende. Netop fordi bunkeren er konstrueret til at holde farlige partikler ude, kunne den ikke forsvare sig imod de farlige partikler, der kom indenfra.